Du var venner med Gravballemanden, dig og Keops, I kendte hinanden. Du har klippet Margrethe den første sku, når den tredje kommer, er du her endnu. Men hvis du engang dør, hvis han dør, ja, jeg tror det ej, hvordan vil man så huske dig? Huske dig. Du stjal vores olie, og vi bærer nej. Så hvis du vil ære det danske flag, byg os et hovedhus. Et sted vi kan få fladorm og lus. Du har pumpet dit, nu er det vores tur. Riv din opera ned og byg os et skur. Hvis du gør, som jeg her fortæller, må din urne godt stå nede i min kælder. Et operahus, nej herr Møller, så hellere bare lave pøller. Her er et råd, der er ærligt ment. Tag og tøm din container, før det er for sent. For hvis du engang dør, han er død. Ja, jeg tror det ej, ikke jeg. Hvordan vil vi så huske dig? Huske dig, huske dig. Du fragtede våben til Nederland. Hvis du vil huske som en gudermand, så byg os et hovedhus. Bare som en skattefidus. Du må selv godt få den første tur. Du der sikkert gør en god figur. Du kan slaske og sjaske og gnaske. Vi vil klare